Når meldingen kommer, kører personalet fra Falck og Beredskabscenter Aalborg ud for at hjælpe, når vi ringer og beder om assistance. Du kan i dette program få et indblik i nogle af de opgaver, som paramedicinere, brand- og redningsfolk kommer ud til, når de passer deres del af Nordjyllands akutte beredskab. Vi følger dagligdagen hos personalet og kigger med hele vejen. Også der, hvor hjælpen blot klares med en skruetrækker eller et dyrebur. Det er mænd og kvinder, der døgnet rundt sørger for, at der er hjælp på vej. Hos Falck i Aalborg er de to ambulancereddere Peter og Peter ved at klargøre bilens udstyr. Hold afstand. Tryk for stød. Jeg er ved at tjekke hjertestarteren, at den fungerer efter hensigten. Jeg har tjekket, at den kan give et stød. Jeg tjekker med en stødpatch, de har en dato, der er okay, så de gælder endnu. Og så tjekker jeg, at den kan tage det til hjertekardiogram. Det er det her hjertekardiogram, vi sender ind til kardiologen, hvis det er sådan, at der er nogen, der har dårligt hjerte. Så der får jeg sådan en strimmel her. Den bruger jeg flere gange om dagen. Ikke til at støde, men den måler også blodtryk, og den måler iltmætningen i blodet, så vi bruger den faktisk til alle patienter. Kort efter bliver det sendt ud til dagens første tur. Et trafikuheld i Aalborg Midtby. Det er jo cyklist ramt af lastbil. Og indtil videre skal det bare være kørsel 2, så det lyder ikke så alvorligt igen. Men de er stadig ved at snakke med dem, der er ude på stedet, så vi får en kontramelding, hvis det er sådan, vi skal køre udrykning derude i stedet for. Vi tager hovedet, hvis det er. Ja. Vi snakker allerede om, inden vi kommer til stedet, at min assistent kan hoppe ud af bilen og allerede komme hen og støtte hendes hoved, hvis det er sådan, at hun har været inde under lastbilen, og der kan være skader på nakke og ryg. Så er vi allerede klar på, at det er ham, der går ned og tager hovedet og holder patientens hoved. Få sekunder senere ændrer turen der også karakter. Den kom så nu, den kontramelding, så nu skal vi fortsætte med udrykning. Det er jo en meget alvorlig melding, og det kan være utrolig forfærdeligt, hvis det er en cyklist, der ligger under en lastbil. Men meget hurtigt kommer der en melding på, at cyklisten ikke ligger under lastbilen. Og så er der også kommet en tekst. Det er en cyklist, der er ramt af en lastbil. Det er en højresvingsulykke. Kvinden bliver skubbet af cyklen, har ikke været inde under lastbilen. Hun er vågen og sidder op. Så hun har heldigvis ikke været inde under lastbilen. Og de sender lægeambulancen afsted også. Jo flere ting, vi har snakket igennem, så er det klart, at vi kommer. Mange af tingene ligger også i vores standard procedurer, når vi kommer til de her forskellige ulykker. Der er ingen frigøring. Men det er godt nok lige at opbremse dem for hinanden, så vi er fuldstændig klar over, hvad det er, vi skal i gang med. Hvad er det næste lyst på så? Da vi kommer frem til skadestedet, der sidder den unge kvinde på et græsareal, der er lige ved siden af cykelstien. Og der sidder en kvinde ved siden af hende. Hej. Hej. Det er godt at se, at du sidder der. Vi kan se, at det ser ikke så slemt ud igen. Hvordan er du ramt? Her. På skulderen rammer du. Ja. Og så blev, ja. Og så bliver du væltet på cyklen, så du falder ned på jorden. Ja, så dunker hovedet. Har du cykelhjelm på? Nej. Har du ondt i nakken eller i ryggen eller noget nu? Jeg går hurtigt systematisk frem med at finde ud af, om hun har ondt i nakke og ryg. Nej. Har du ondt nogen steder? Og i baghovedet der? Ja, og så her, hvor lastbilen ramte. Derovre på skulderen? Herovre, ja. Har du ondt på hoften? Det faldt du ikke ned på? Heller ikke på nogle af benene? Det kan jeg så huske. Nej, det var bare også bare at høre, hvor du har ondt nu, ikke også? For... Ja. Der kommer politiet, og så der kommer også en læge, så det virker meget voldsomt. Men det er på meldingen, ikke også? Hvis nu, at du har været inde under lastbilen, og så kommer der en hel masse mennesker. Okay. Nu tager vi dig stille og roligt op på borgeren, og så undersøger vi dig lige lidt nærmere ind i bilen, ikke også? Okay. Jamen, det var fordi, at jeg fokuserer på en fodgænger, der er på vej over her. Okay. Og så trækker jeg jo langt over, så hun åbenbart kommet uden for min spejl. Okay. Og så har jeg ikke set, så kommer hun jo stærkt deroppe fra. Ja. Så jeg skulle ikke se, for det var jeg lidt. Hvis du er stille og roligt på at rejse dig op, og så sætte dig over på borgeren, ikke også? Nu ramte de der ved trin. Det er rimelig fredet. Hun har lidt ondt i den ene skulder. Der er selvfølgelig mange aktører på skadestedet, når vi kommer, og folk bliver også forvirret over, at der bliver ved med at komme flere og flere blå blink til. At vi var de første, der ankom til stedet. Ganske kort tid efter kom der en politipatrulje. Du er godt chokket nu. Ja, Er det dine varer, der ligger her også? Ja. Så der er selvfølgelig der kan være meget uro på sådan et sted. Det var noget værd noget. Så derfor synes jeg også, det er en god idé at få patienten rimelig hurtigt ind i ambulancen og få dem afskærmet for alle de andre ting, der sker. Nej.
Det er for sent. Det er jo godt, det ikke var værre. Ja. Vi kører lige ind i bilen, ikke også? Jeg låste din cykel, må du magte. Vi vipper lige med dig. Ved uheld, der bliver anmeldt så alvorligt som denne, afsendes der altid en lægeambulance med det samme. Det lyder bare så voldsomt, alt det der kommer, ikke også? Men det er bare for en sikkerheds skyld. Med den melding, der lyder med, at en cyklist er ramt af en lastbil, så lyder det også meget alvorligt, ikke også? Jo. Fruen hun er sluppet meget billigt fra at blive ramt af en lastbil. Den har ramt hende her på siden. Okay. Fordi den er sådan. Goddag, jeg hedder Henning Thorsen, og jeg er læge inden for Aalborg sygehus. Katja. Ja. Har du ondt nogen steder? Ingen smerter i ryg og nakke, og ingen i hoften og ikke i benene. Du har ikke været bevidstløs. Har du hjelm på, eller? Det har han godt nok ikke. Nej, jeg spørger også bare. Ja. Det ved du godt. Det var ulovligt. Nej, det er ikke noget. Den forulykkede kvinde vil gerne give besked til sin veninde om, at hun ikke når frem til sin aftale. Hej. Nu siger jeg lige noget, og det er altså ikke fordi, at der er sådan noget særligt, men det, jeg er så lige sådan kørt ned af en lastbil, så jeg ligger inde i en ambulance, og jeg ved ikke helt, hvornår jeg kommer hjem. Hun er lidt dømme over bag på ryggen, men jeg tror mest, hun er chokket. Ja. Så er det lige umiddelbart. Ja. Så Det er jo godt. der er ro på. Ja. Nu må vi se, hvad du siger. Ja, der er næsten ikke andet for. Så tilbage på gaden kan lastbilchaufføren glæde sig over, at kvinden slap billigt fra sammenstødet med hans lastbil. Der var en fodgænger. Han forklarede med, at der var en fodgænger, der gik på fortovet, så det var hende, han havde fokus på. Og så glemte han helt at kigge efter, om der kunne komme nogle cyklister. Men hvad sker der med? Der sker ikke noget med ham? Det ved jeg ikke. Politiet de er derude og snakke med ham. De vil nok også godt snakke med dig på et tidspunkt. Vil I lige snakke med hende, inden vi kører, eller hvad? Bare lige hurtigt. Ja, min kollega går derind. Nej, han går herned. Så lige hurtigt skal jeg vide, hvordan det foregår, så de kan forklare mig det. Altså, jeg kunne jo se, at han begyndte at dreje til højre. Det kunne jeg jo se hele tiden, fordi at det gør bil. Altså, når en stor lastbil skal dreje, så begynder han at runde til. Men Linke han? Det kan jeg ikke huske. Okay. Ja. Men du var ikke i tvivl om, han skulle svinge? Nej, det var jeg ikke. Og så vælger du alligevel at udfordre skæbnen. Og se, om din cykel er større end lastbil. nej, men jeg troede, han ville stoppe. Ja. Fordi at Fordi han har set dig. ja, det gik jeg jo ud fra, når jeg cyklede på cykelsti. Min venstre arm. Er det lastbils hjul, der rammer din arm, eller hvad er det? Nej, jeg tror, det er foran på siden, tror jeg. Okay. Hun har det okay fysisk. Hun kan sagtens klare de smerter, hun har i armen, men hun er rystet over selve situationen, og hun er selvfølgelig chokeret over, hvad der kunne være sket. Kører ikke, så bliver du lige tjekket ud på cykeln. Det synes jeg. Også lige komme sig over for spejlet. 03 kører 2 Sydskade, og I får lægen fri. På vejen til sygehuset udfylder Peter patientens ambulancejournal i bilens computer. Og du fejler ikke noget til dagligt, får ikke noget medicin. Så kom vi så langt. Og efter kort tids kørsel kan ambulanceholdet gå ind ad døren på Aalborg Universitetshospitals skadestue. Lige præcis den her type patient er jo utrolig heldig i den her situation, fordi at det kunne være gået meget mere galt. Er du godt øm over det hele, eller hvad? Måske ikke så galt. I armen. Ja. Nok den side, du lige landte ned på. Og vi ser desværre en hel masse uheld, hvor de her højresvingsulykker, hvor folk ikke kan nå at komme væk. Cyklisten kunne heller ikke nå at komme væk. Hun blev jo skubbet af cyklen. Nu vi sænker her, så får du lov lige at stige ud. Så hvis hun var blevet skubbet det forkerte sted hen, så får vi etape, eller var faldet ned meget uheldigt, så kunne hun let være kommet ind under baghjulene på den her lastbil. Så hun var utrolig heldig. Så der kommer sådan helt ned og lægge flat. Hun har god bedring. Tak. En stille dag hos Beredskabscenter Aalborg. Brandbilerne bliver klargjort, og stationen gøres ren. Men stilheden bliver pludselig brudt af en alarm. Vi får en melding om brand i Villa Rækkehus. Så holdlederen Kim og resten af brandholdet sætter kursen mod Nørre Sundby. Og så efterfølgende kommer der så en melding om, at det er vaskemaskinen, der kører.
fuld mandskab. Vi er altså 1+5, som vi kalder det. Og så en indsatsleder, og en stige, og så en sprøjte. Denne type brand betegnes som en elbrand. Statistisk set er det køleskabe og frysere, men allermest komfurer i hjemmene, der står øverst på listen over de mest almindelige årsager til elbrande i Danmark. 65 til modtaget. Der var frem, der kan vi så se, at beboeren står uden for huset med hundene, og de tager det stille og roligt, og der kommer ikke sådan synderlig røg fra huset, så det er ikke så voldsomt, så vi går bare ind med 2, der har røgdykapparat på, klar til at slukke. Og selvom der er vand i en vaskemaskine, er det altså heller ikke ualmindeligt, at den går op i røg. Det er en ting, vi kommer til jævnligt. Vaskemaskinen tørretumler. Det viser sig så også, at det ikke er ret galt. Det er motoren på vaskemaskinen, som er brændt, og der er nogle ganske små flammer i vaskemaskinen. Og den får vi så afmonteret og taget ud og får udluftet huset. Beboeren fik noget af en forskrækkelse, da hun kom ud til vaskemaskinen. Jeg har sat den i gang, og så begyndte at sige ordentligt brav, og så knitter den. Og så gik jeg selvfølgelig ud og så, og der går bare set at stå ud så. Hun fortæller jo, at hun har slået strømmen fra, da vi kommer derover. Og det er jo betryggende for os, fordi vi skal ikke bruge vand på en vaskemaskine, der muligvis er sat til kraft. Jeg skal ikke lige tage en skruetræk, vi skal lige de måfer sat på igen, når hun kommer strømmen ind. Det vi typisk ser for eksempel ved en tørretumbler, det er støv i aftrækket på den, som så bliver for meget fnuller i, og så stopper det til og starter en brand. Jeg ringede til min mand og sagde, hvad skal jeg gøre? Jeg ringede efter brandvæsenet, fordi det blev ved med at rose. Det er netop fordi folk de ikke lige vedligeholder det, eller tænker over, at det er et sted, hvor der kan samle sig en del fnuller. For beboeren er der dog et lyspunkt ved dagens kaos. Men noget til det tøj ud, der var der i. Hos Falk i Hjørring er paramedicineren Michael mødt ind og er ved at gøre klar til at køre ud på dagens første tur. Det er epilepsien, vi kører til så. Jeg har fået en tur til en person med kramper i Horne nord for Hjørring. Det farlige ved kramper, det er jo, hvis ikke de selv kommer ud af de kramper igen, så skal vi jo frem og give dem noget medicin, så vi kan få dem ud af de kramper igen. Stopper kramperne ikke af sig selv efter et par minutter, risikerer man, at patienten ikke trækker vejret ordentligt, og dermed får for lidt ilt til hjernen. Da jeg kommer ud på stedet ude, der er ambulancen kommet frem, og de har fået manden op på bordene og på vej over til ambulancen. Nej, arbejder han her, eller hvad? Det er første dag i dag, han er her. Ja, okay. Ja. Vi får lige sat en iltmaske på ham. Jeg går selvfølgelig i gang med at gøre klar til, at patienten skal have noget ilt. Du får lige den her over næsen. Du får lige suge ud. Det er ikke. Du får lige sådan en lille klemme på fingrene her. Jeg har lov at tage brillerne af dig, Tom. Iltmasken hjælper med til, at patienten kommer sig hurtigere efter et krampeanfald, da luftvejene under anfaldet måske har været blokeret. Hvad så? Er du ved at vågne lidt op igen? Jo, det har vi. Ja. Og så skal vi ind og prøve at undersøge ham. Der vi eventuelt kan finde, hvorfor han har fået de kramper. Er du kendt med epilepsi? Nej, ja. Han siger, han har haft det før, men han siger, han ikke medicin for at få det. Nej. Det er mange år siden. Er det mange år siden? Ja. Så det er mange år siden, du har haft kramper? Ja. Ja. Kunne du mærke, at det kom, eller hvad? Nej, ikke sådan. Ikke sådan rigtigt. Tom, jeg lå lidt arm her, Tom. Se, ser du lige sådan en iltmaske på dig der? Ikke også? Så trækker bare vejret stille og roligt i den, ikke også? Så undersøger vi dig lige lidt her. Han er ude af kramperne og ved at vågne op igen, men er selvfølgelig desorienteret. Og det er meget, meget typisk for de der krampepatienter. De er ikke lige helt klar over, hvad der er sket. Men de som oftest vågner de stille og roligt op igen, når de før kommer ned og ligger for noget ilt. Det var godt. Hvordan har du det nu? Har du ondt nogle steder? Nej, siger han ikke. Det har du ikke. Nej. Du slapper af i armen. Sådan der. Så prøver vi lige at måle lidt på dig nu, ikke også? Du må lige have smut så godt, Lasse. Ja. Kan du huske dit CPR-nummer? Må jeg høre det? Næst efter hovedpine er epilepsi den hyppigste neurologiske lidelse. I løbet af et liv vil 1 ud af 10 personer have haft et krampeanfald.
Hvad får du af daglig medicin? Ingenting overhovedet? Ingenting, nej. Heller ikke for epilepsi, heller ikke. Nej. Men da jeg kom, der var en lille smule uklar, da han sad derovre. Ja. Du skal lige prøve at slappe af i hånden, ikke også? Bare slappe af i armen, ikke også? Bare slappe helt af. Og hvor lang tid siden du har haft de kramper sidst? Altså, du siger det mange år. Er det 10 år siden, eller? Nej, så var jeg ikke. Nej. Han er lidt rolig. Ja, men det er klart, når lige har haft sådan en omgang kramper der, så. Og du er lige startet herude i dag med at arbejde? Ja, arbejde. Ja, ude i plantecenteret. Du er ude i plantecenteret? Ude på nede i Horne. Kan du huske det? Nej, det er vigtigt, du lige får holde den her maske på her. Jeg prøver lige at lyse dig i øjnene en gang her. Prøv lige at kigge op på mig en gang. Bare lige kigge op på mig. Sådan der. Hvor bor du henne? Hvad er din adresse derhjemme til? Kan du huske den? Du skal lige ligge stille, ikke også? Sådan der. Og slapper du bare af og trækker og være stille og rolig, ikke også? Det virker sådan en lille smule sådan urolig. Plejer det at være sådan? Han vil jo gerne have den der maske af, men det er faktisk vigtigt for ham, han får det der. Fordi så klarer de hurtigt op og bliver relevant igen. Ved du, hvad det er i dag? Kan du huske, hvad det er, vi har i dag? Altså en dag, altså ugedag. Det er ikke hver dato, bare ugedagen. Kan du huske det? Er der ikke med det? Jo. Hvor bor du henne? Ja, det er så er du nok ikke komme efter det. Nej. Tryk på analyser. Kan du huske, hvor lang tid siden du har haft de der kramper sidst? Nej. Du skal lige den der sidde på, den der. Det er så vigtigt, du lige får noget ilt op til hjernen her, når du lige har haft en gang kramper her. Det er som forældre. Hvad siger du? Det er for 3 år siden som forældre. En 2-3 år siden, du har kramper sidst. Har du tit kramper der, eller hvad? Nej, det var sket for 3 gange. En 2-3 gange, men det gjorde ikke, at du fik noget medicin for det dengang? Nej. Så du får slet ingen medicin? Yes. Nej. Skal du høre, vi gør det, at nu kører vi dig en tur op på Hjørring sygehus, og lige får dig tjekket deroppe. Ja. Ikke også? Der er rigtig mange ting, der kan skyldes, man går i krampe, men han var jo kendt med kramper tidligere, men var ikke, ifølge hans oplysning, var han ikke kendt med epilepsi. Han fik i hvert fald ikke noget medicin for det, så han har ikke været til udredning for det, men har prøvet det tidligere. For 2-3 år siden havde han været i kramper tidligere, så det var ikke nyt for ham, men det var ikke han havde ikke en diagnose på det heller. Kan du have god bedring? Ja. Nu kører de dig en tur ind på sygehuset, ikke også? Ja, farvel igen. Ved sygdomstilstande, hvor paramedicinerens kompetencer og medicin kan gøre en forskel, bliver paramedicineren i ambulancen undervejs på turen til sygehuset. Men i dette tilfælde skønner Michael, at det ikke er nødvendigt. Da vi så har lige fået ham undersøgt lidt og fået målt lidt på ham, og tingene er stort set ved at normaliseres igen, der kører vi ham så stille og roligt ind på Hjørring sygehus. Og jeg vælger ikke at tage med, fordi at der er ikke noget, jeg kan gøre yderligere end det ambulancen, de kan gøre. Så der er ingen grund til, at jeg følger patienten ind der. Falkridderen Bjarne er på vej ud til en opgave, der kræver fingersnilhed. Jeg skal ud til en døråbning, han får et transit. Jeg får en melding på en der låser ud af sin bil, og nøglen sidder inde i bilen. Vi låser en bil op. Du kan prøve. Nøglen sidder derinde. Eller hvad? Nøglen sidder inde. Jamen, jeg hopper lige ud af den, så lukker jeg døren, så låser den. Ja. Så de sidder i. De sidder der i, ja. Han kan ikke forstå, at han er steget ud af bilen, og så har bilen låst sig selv, lige snart lukker døren. Kan du huske normalt? Trykker du på knappen, eller trækker du bare i? Jeg trykker den ind, når den skal låse. Ja. Og ud af når den her vej ud af når. Ja. Godt. Jeg prøver lige at finde den. For at få bilen åbnet, kræver det, at Bjarne finder specialværktøjet frem. Det, jeg bruger til dørblokning på sådan en som den her, det er nogle luftpuder til at ligesom tvinge døren ud med. Jeg udvider for at kan få en stålstang ind her imellem. Og så har jeg nogle lange stænger, jeg kan nå ind og trække knapperne ind i bilen. I første omgang forsøger Bjarne at nå låseknappen i passagersiden af bilen.
men bilen er for bred til værktøjets længde. Så Bjarne må forsøge med låsen i førersiden. Skal jeg dirigere? Ja. Jeg skal lige se engang, jeg sidder deroppe. Problemet er så, at han ikke selv kan se, hvor låsen er i forhold til hans værktøj. Så føreren af bilen må guide Bjarne til at finde låseknappen. Hvad siger du? Ejeren af bilen, han hjælper mig lidt ved at stille sig over på den anden side af bilen, og så ligesom dirigere, hvor jeg skal køre min tråd hen, for det kan ikke komme til at kigge ned, hvor låsehåndtaget sidder inde i bilen. Ja, det er lige det, jeg er lidt i tvivl om nemlig. Kunne det ikke lykkes på den her og bare rykke knappen, så en anden mulighed er at trække nøglen ud af tændingslåsen igen, og så få den fisket ud. Men endelig lykkes det at få låsen til at give efter. Det var lidt svært at fange låsen derinde med mit værktøj, men da jeg så endelig lige fik fat i knappen, så låste op. Det er mærkeligt nok, hvorfor det samtidig sker. En gang imellem, så jeg tror, den har gjort en gang før. Ja. Lige når jeg hopper ud af, så lukker døren. Så låser. Så kan det gå. Så kan det gå, ja. Godt. Det var godt dejligt. Tusind tak for det. Ja, velkommen da. Natten er faldet på, og holdlederen Jens er sammen med sit brandhold rykket ud til udkanten af Aalborg, hvor nogle beboere har anmeldt en brand. Der er ild i noget container og noget oplæring af byggemateriale til renovering af de pågældende boligblokke. Jeg tager ned her. Vi kyler noget vand ned, når de er færdige. Det område, vi kører ud til, er et område, der er meget belastet af påsatte brande i form af affaldscontainer. Men ellers, Remmen, lad dem lige give et skyld. Eksempelvis sådan noget byggemateriale og sådan noget, der står oplærer derude. Så det er et belastet område med hensyn til påsat brand. Men Jens, vi skal lige have skåret den der container op. Det gør vi med sammen med dem på stivognen. Ja. Efterfølgende, hvor vi er ved at have kontrol på branden, er der en container, som står tæt op ad arnstedet. Og der flytter så fokus over på den for at få den åben og se, om der er særlig fare i den container, som så er kraftigt opvarmet af den første brand. Også tag lige containeren. Hvis opbevaringscontaineren indeholder brandfarlige væsker, kan strålevarmen fra branden i skraldecontaineren altså udgøre en fare for, at endnu en brand opstår. Vi skal lige have tilbagemelding om, hvad der er derinde. Det viser sig, da vi får containeren åbnet, at det er værktøj og lignende, de opmagazinerer i containeren, så er der ikke noget, der er interesse for os som særlig fare på brandstedet. Elværktøj, strøm og skruer. Okay. Der er ikke noget, Karl. Det er værktøj, strøm og skruer. Nej. Og det er afdammen, det ligner. Der er også kun de rundt omkring, der er også kun de 2 kasser vinhus der. Ja, det er jo det, der brænder. Ja, det er sådan set det eneste, der er ikke noget end det her. Da vi ligesom har fået kontrol på ilden og få den dem ned, kontakter i politiet. Ved du, hvor mange I har taget ud? Evakueret i lejligheden? Nej, aner det ikke. Nej. Hvem af jer har tal for at få en situation, som sagde, om der er nogen, der har været påvirket af røg, om de har haft gener af røg, og vi skal have ambulancer ud og have dem kørt ind til kontrol på skadestuen. Har vi tal på, hvor mange I er ude af bygningen? Nej, ikke inden jeg var derovre for at snakke eller for at banke dem op. Og så kommer der en af beboerne og siger, at de er ude. De er ude. Okay. Så. Og der er ikke nogen, der får noget røg eller noget? Var det ikke, der var ikke nogen, der stod og hustede derovre, eller sagde, de helt dårligt eller noget som helst. Så det går sgu ud. Prøv lige at høre. Det er hen på natten, og det er beboelse, hvor mange mennesker der er derude og forsøge at indhente nogle informationer omkring, hvor mange der er, og man er i gang med at evakuere. Og politiet var på stedet og i gang med at evakuere, og så vil jeg ligesom holde fokus på slukningsopgaven. Der er ikke umiddelbart nogen, der siger, at de har dårligt, så skal vi ikke køre det højere om. Jeg snakker med begge lejligheder, de har det fint nok. Ja, det er godt. Efter brandholdet har bekæmpet flammerne, og der kun er gløder tilbage, vi lukker ned. Sender brandbilen et advarselssignal om, at den er ved at løbe tør for vand. Ja, vi har lukket begge rør ned og lukker det ene hele, så ser vi lige, om der er noget, der ulmer. Vi er ved at have slukker. Det er kun 300 liter. Ja, så vi tager lige, inden vi fylder op. Og så går det ind imellem.
tage kameraet og så lige prøve at tjekke noget temperatur. For at være helt sikker på, at der ikke er risiko for, at branden har opvarmet nærliggende bygninger og materialer, vi skal lige prøve at se, om vi har noget temperatur nogle steder. Så benytter brandfolkene et specielt designet kamera, der afslører varmekilder. Et såkaldt termisk kamera. Bare vi lige er sikre på, at der ikke er noget, der ligger ulmer i det vindue, ikke? Der er pakket i sådan 24. Okay, fra den her og så lige ned der. Giv den en ordentlig skyld. Således blev endnu en containerbrand i Aalborg bekæmpet, og brandårsagen kendes ikke på nuværende tidspunkt. Så er vi ikke bare pakket? Min tanke omkring ildens opståen kan jo være, at det er områder, der har været mange påsatte brænde i containere, at det kan være noget tilsvarende. Vi pakker, ja, endelig. Pakker og så tilbage. Ellers kan det jo være endelig uheld i forbindelse med, at det er en byggeplads, og der bliver brugt en masse forskellige ting på sådan en byggeplads. Hvis vi får lukket, så kan vi sætte hængende. Ja, Carsten han tager lige med politiet, at de lige får sikret det. Vi pakker og gør klar til hjem. Som kunne eventuelt sende dem til, eller være varme, da man pakker sammen efter en afstand. Næste gang i Hjælp på vej. Et ambulancehold og paramediciner er kaldt ud til en mand, der er faldet om i sin lejlighed. Har du ondt nogle steder? Og så er der brand ved et kolonihavehus, og her er der ingen let vej ind for brandholdet. Og så skal redningshundene fra Beredskabscenter Aalborg klare årets test. Et helt års arbejde, det kan være spildt på 30 minutter. Vi følger de mænd og kvinder, der sørger for, at der er hjælp på vej.